Jeg vil i den her video forklare, hvordan vi dyrker vores bønnespirer. Vores bønnespirer skal faktisk ikke bruge noget kokosmix. Så det er simpelthen så enkelt, så enkelt. Det er, at vi tager sådan en plastikbakke. Vi følger også med, når vi køber det på hjemmesiden. Men det er helt almindelig salatbakke. Man kan også, hvis man har købt noget i et supermarked, så kan man også bruge det. Men teknikken er, prik en masse små huller op i blodet, så at bønnerne de kan få luft derinde. Så, og så fylder man de her 17 gram bønner op i her. Sådan der. Og så fylder man ellers vand over, så det er dækket med vand. Og det gør man de skal stå en 4-5 timer dækket over med vand. Når de er dækket over med et vand, så hælder man vandet fra efter en 4-5 timer. Lægger blodet på. Bum, bum. Så står de og er rigtig godt fugtige, fordi de har trukket væske til sig. Så skal I ind og stå i et køkkenskab. Og to gange om dagen, der skal man lige dække dem over med et vand. I 5 minutter hælde vandet fra. Og så stille dem tilbage i dit køkkenskab. Så efter en 4-5-6 dage, så er den her faktisk helt fyldt med bønnespirer. Så det giver meget godt sådan en portion her. Men start med, lad dem stå i blød en 4-5 timer, dækket over med vand, hæld vandet fra, stil dem mørkt i køkkenskab, husk at prikke hul i blodet med en stegenål eller et eller andet, en gaffel, en skarp kniv eller et eller andet. Og så to gange om dagen skal man lige lade dem stå og trække vand, i cirka 5 minutter, hæld vandet fra, tilbage, retur ind i køkkenskabet. Og vandet man egentlig bruger til de der også, skal ikke være alt for koldt, det må godt være de der håndlunken vand der, til de der 18-24 grader. Det er vand, man ikke rigtig gider at drikke, men det er sådan lidt, det er ikke rigtig varmt, det er heller ikke rigtig koldt. Så yes, men det er den måde, vi dyrker bønnespirer på.